90년대 말 덴마크 코펜하겐의 오래된 비디오 대여점. 이곳에서 오랫동안 일한 레니는 영화에 대해서는 모르는 게 없는 사람이었죠. Har du flere af dem? Jeg har 2 af dem optræder. Hvad med i samme stil? Altså alle filmene, de er delt op og ned i enten kategorier, der var action, drama, komedie, og så har vi dem her i genre. Gyser, science fiction, musical, western, kung fu, mondo, pink, LSD, black exploitation. Og så hvis du går op ad trappen der på den store reol, der har vi smidt alle instruktørerne op. Fritz Lang, Sergio Leone, Scorsese, Sergio Capucci, George Romero, Lucio Fulci, Sam Peckinpah, Jean Rollin, Jacques Tourneur, Wes Craven, John Carpenter, Jack Hill, Ines Zero Honda, David Lynch, John Woo, Jackie Chan, Ross Meyer, Ray Dennis Stegler, Abel Ferrara, Joe DiMaggio, Terence Fisher, Tobe Hooper, Herschel Gordon Lewis, Umberto Lenzi, Tarantino, Kurosawa, Cassavetes, John Huston, Anthony Mann, for Zimmerman, Godard, Howard Hawks, Truffaut, Robert Wise, Melville, Lars von Trier. Okay. Hvad med porno? Kicho? Ja? Jeg skal lige snakke med dig. 사장인 키초는 큰 형 같은 인물이었습니다. Kom. Hej. Hey. Er den, ikke? Yes. Jeg tror, jeg skal være far. Ja. Tillykke. 레오는 오래전부터 함께 어울려온 친구였죠. Jeg må ellers ikke komme hjem. Ja, selvfølgelig. Hils. Ja, skal jeg. Vi ses. Hej. Norge, de spiller 1-1. Det er sgu da utroligt. Det er anden gang, de spiller uafgjort, så det er VM. Så kommer de derover, så kan de overhovedet ikke spille. 노동자들이 주로 살고 있는 코펜하겐 주변부의 뇌레브로 거리. 이곳의 카페에서 일하는 레아의 일상 역시 몸이 건조하게 반복되고 있었습니다. Jeg er gravid. Jo, jeg er i 8. uge. Ved du hvad, mor, lige et øjeblik, ikke? 임신 초기의 루이즈는 오랫동안 레오와 동거하는 중이었습니다. Er det så det? Ja. Tror du så ikke, at det er måske ikke så godt? Kommer du ikke lige herind? Hvorfor? Kan vi ikke fjerne noget af det her? Hvorfor? For at få noget mere plads? Jeg synes ikke, at vi har talt om det. Hvad mener du? Det er om barnet. Du har også sagt, at du gerne vil have børn, ikke? Jeg skal ikke have flere børn, vel? Hvorfor skal du flytte på mine ting? Du kan da flytte på din egen ting. Det er fordi, jeg gerne bare vil have, at vi skal lave det anderledes. Nu. Der er ikke nogen grund til at blive så skidesur. Heller ikke sur. 아직 자신의 삶이 제대로 자리 잡았다고 느끼지 못하던 레오에게 루이즈의 임신 소식은 마치 통제력을 잃는 듯한 공포를 느끼게 했죠. Jeg har lavet det. Ikke så meget. Været på arbejde? 그때 루이즈의 친오빠이자 레오의 친구이기도 한 루이스가 집을 방문합니다. Tillykke. Hvor ved du det fra? Den gamle har lagt en besked på svaret. Spændende, hva'? Den tager du det. 그는 동생을 각별히 아끼고 있었죠. Det er fint. Så er der ikke motorvejen også alligevel. Og også er du rigtig klog. Så skal det være mormor. Må du skulle passe ordentligt på Jeg hende, tænker, ikke? jeg skal have Hun er ord. helt op og støde over det der. Ja, jo, selvfølgelig. Kan vi snakke sammen? Ja, klar. Okay. Jeg skal bare på arbejde. Ja, jeg går bare lige en tur. 레오는 루이스의 출근길을 따라 나서는데 나이트클럽에서 일하는 루이스는 동네에서 한가락하는 깡패였습니다. Har du nogen unger? Nej, sgu ikke. Ikke hvad jeg ved af. Du tænkte nogen? Nej, det kommer svært, det tror jeg nok. Det er jo det, man skal jo. 같은 시간 홀로 영화를 보고 있는 비디오 가게 레니. 녀석은 요즘 카페에서 일하는 레아를 짝사랑하는 중이었죠. Joe!
min svoger Leo, mand. Nå, hvad fanden Leo, mand? Ja. Hold kæft. Så datter på Louise Tryg. Han skal være far nu. Må sgu sørge for, at den får en ordentlig uddannelse. 그때 진상 손님들과 다툼이 일어나죠. I kan ikke komme ind. Lad os gå ind og kigge. Lad os stå der, hvad jeg siger til jer. I kan ikke komme ind. Okay, slap nu. Jeg vil bare komme ind. 그리고 그 모습을 지켜보던 레오는 총부림을 목격하게 됩니다. Pistol, mand. 레오는 폭력이 작동하는 모습을 지켜보며 두려움과 동시에 묘한 해방감을 느꼈죠. Jeg så en, der er blevet skudt. Er Louis okay? Nå, okay. 다음날 거리에 있던 레아에게 레니는 용기를 내서 말을 걸어봅니다. Du kan ikke kende mig? Nej, jeg har set dig nede i videoforretningen dernede. Du arbejder der? Ja. Har du ventet længe? Ja, 10 minutter. Ja, jeg arbejder nede i videoen dernede. Ja. 불편해진 레아는 자리를 피해버리고 Hej. 레니는 그 뒤를 조심스레 따라붙죠. Nå, hvordan går det ellers? Det går fint, tak. Og dig? Det går også meget godt. Det var da godt. Du arbejder nede på dineren, gør du ikke det? Jo. Jamen, jeg kommer en gang med noget. Så jeg har set det før. Jeg arbejder også nede i videoen, så. Var det ikke dig, der lavede casino sidste uge? Jo. Ja, men jeg tror, jeg var på arbejde der. Var den god? Ja, det var okay. Men jeg skal have en retning her. Præcis. Ja, hej. Hvor? Der på væggen. Okay. Hvad tror du, Leo han synes? Jeg synes, det er fint. Det er jeg sikker på. Tror du? Ja. Før var vi 2, nu er vi 3. Jeg glæder mig helt vildt. Nej, jeg synes ikke, at man kan sammenligne Steven Seagal med Fred Williams. Jo. Det er umuligt. Det kan man godt. Sammenligner heller ikke. Jeg siger bare, at Fred Williams, han er kongen. Charles Bronson og Franco Nero. Og Fred Williams. Og Bruce Lee. Ja, sådan noget 70'erne noget. Ja. Hvornår kommer Louis, så? Hvad, han vil gå 10 år. Har du bollet hende? Ja. Hende, du tænker på? Hvad hedder hun? Jeg ved det ikke. Jeg kan huske det. Og hvad snakkede I om? Alt muligt om film, tror jeg. Om film? Ja. I har overhovedet ikke snakket sammen? Nå. Kom nu, det er unormalt. Hey. Hey, hej Louis. Gider du ikke tage? Ja. Så. Jeg har også en der. Hvor kommer alle de pistoler fra? Hvad? Hvor kommer alle de pistoler fra? Man skal bruge en pistol, så er den der bare. Ja, det er film. Ja, jeg ved godt, det er film. 레오는 그때의 여운이 잊혀지지 않았습니다. Jeg så en mand, der blev skudt for nogle dage siden. Louis, han var der også. Altså, men er rigtig tæskløs. Du tæskede ham, der gjorde du ikke? Det kan jeg virkelig ikke huske. Nå. Kan du ikke? Har du nogensinde skudt nogen? Nej. Kan du godt skaffe mig en pistol? Hvad fanden skal du bruge en pistol til? Ja, for sjov. Pistol er ikke for sjov. Scanner, det er bare en film, ikke? Du ser film. Du ved ikke en skid. Du ser 4 film om dagen, okay? Keder du dig aldrig? Sommetider. Hvad med dig? Keder du det? Ja. 그렇게 외로움을 느끼던 레아에게 레니가 나타나죠. Hej. Hej. En
bare konfetter og noget isvand. Ikke noget is, vil du bare have vand alligevel? Ja. Nu har du fået set nogle film så? Nej, ikke siden sidst. Hvad laver du så? Nu? Ja, det er sådan ellers. Jeg er bare her. Nogle gange. Er det sjovt nede i videobutikken? Ja. Hvad laver du så? Så er mange film. 10-12 stykker om ugen. 12 stykker. Hvad har du set? Vilde hjerter? Jeg har læst bogen. Jeg kan læse en bog her på en dag. Sådan en her? Sådan her. På en dag? Ja. Du skal have en cheeseburger og en lille pomfrit. Lige et øjeblik, jeg vil noget. Du er sikker på, at du bare skal have vand, ikke? Ja. Har du set kuglepinden? Nej. Prøv lige at se, om den ikke er faldet ned der. Hernede? Ja. Nej, ikke noget. Men så kunne du tænke dig at gå med i biffen den dag? Eller en eller anden dag? Hvorfor? Så kunne du se en film. Ja. Hvad skulle du se? Det ved jeg ikke, hvad eller. Okay. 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 Hvornår kan du? På fredag? Ja. Har du toilet et eller andet sted, som vi ikke er nogen? Ja, du går bare ned gennem køkkenet til højre. Lige ud der? Ja. Forresten Lenny. Jeg hedder Lea. Rør ved mig. Jeg kan ikke noget. Hvad er der i vejen? Vi har ikke været sammen, siden jeg blev gravid. Jeg kommer lige om lidt. Ja, Goddag. Jeg vil høre, om I har noget med Hubert Selby. og den står nede i kælderen. Gå ned ad trappen og til højre. Ind bag den grønne skydedør, så står S derinde. Okay, tak skal du have. Ja, tak. Hej. Hej. Gammel er han? Den lille er 9 måneder, og Marco han er 4 år. 그때 레오는 기어코 총을 구하게 되고 Hey, hey. 레니를 찾아가서 보여줍니다. Er den ikke? Ja. Den er ikke. Prøv. Pas lige på, at den er lat. Eller at der er skarpt i. Hvad skal med den? Det ved jeg ikke. Hvad skal du i aften? Hvad jeg skal? Ja. Jeg skal i biografen. En pige. Ja. Du skal se, hvad jeg købte i går. Ja. 루이즈는 빨래방에서 만난 여자를 집으로 초대했죠. Den er sød. Den er så sød. Jeg blev så glad, da jeg så den. Den er rigtig sød. Hej. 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 Det er Leo. Det er Mika. Hej, Leo. Sig Lukke. Klar. Ej, du med din horisont og mere cigaretter. Det er godt. Ja, det er godt. Kan du ikke prøve at holde ham? Hvad? Vil du ikke holde ham? Jo. Nej, det tror jeg ikke. Nå, gud, klokken er også mange. Vi må hellere sige at komme hjem. Så. Marco, kom, vi skal hjem. Det var hyggeligt. Okay. Hvad tænker du på? Hva? Hey, undskyld.
레아와 레니가 만나기로 한 시간. 미리 기다리고 있었던 레니는 드디어 꿈꾸던 일이 현실이 되었지만 막상 그 현실의 무게를 감당하지 못합니다. Hej Louis. Vil du være, jeg er lige i gang med noget? Hej. Hvad så? Hvordan går det? Går okay? Er det noget okay? Nej. Jeg er bare lidt dårlig humør. Har han slået dig? Du gør ham ikke noget. Du gør ham ikke noget. Jeg skal bare snakke med ham. Du gør ham ikke noget. Leo? Kommer du ikke op? Jeg skal lige snakke. Hvad foregår der inde i dit hoved? Hvad? Hvad skal det til for? Tabte din mutter som barn eller sådan noget? Hvad? Snakker vi samme sprog nu, eller hvad? Det er ikke særlig fedt at slå min lille søster. Hvis du nogensinde rører Louise igen, så river jeg krydderen af dig. Tøs mig. Vi ses. Hvad glor du på? På dig. Kan du så ikke glo på film i stedet for? Jeg har en udmærket udsigt her. Hvad kan du? Intet, mand. Tror du er en stor mand? Du er et fuckhoved. Du er et fuckhoved, mand. Så skal du blande dig ud af mit liv. Du skal blande dig ud af mit og Louises liv, forstår du, mand? Fordi du er psykopat! Du er fuckhoved, mand! Fuckhoved! Skru på at skifte blæ. Så nu slå. Kan du godt stoppe det der nu? Bland dig udenom. Bare for sjov, ikke? Du er ikke sjov. 루이스는 이번 일로 자존심이 상했지만 Undskyld. Okay? 그래도 동생의 남자친구이기 때문에 이번에는 넘어가기로 하죠. Så vi er alle sammen venner. Ja. Vi ses, gutter. Nu er vi videre. Hej. Hej. Så hvad laver? Går du rundt med den pistol? Ja, for sjov. Det røg i søen, ikke? Hvordan gik det med dig? Ved du hvad? Med hende der pigen? Jeg kommer ikke derhen. For ikke? Jeg ved det ikke. Jeg har et lortejob. Og så en lortelejlighed. Og så er der en familie på vej. Jeg har intet. Intet. Hej. Hej. Det er tidligt, du er hjemme, hva'? Kom lige en gang. Hvad sker der? Hvor er mine ting henne? Dem har jeg bare lagt det. Hvorfor har du gjort det? For at se sådan, hvordan det kunne se ud, hvis jeg laver lidt om på det. Prøv lige at høre, det er mine ting, der står herovre. Og du har ikke flyttet nogen af dine ting. Alle mine ting, de er kommet væk. Hvorfor er du så sur? Fordi det er mit liv. Jo, men er jeg måske ikke også dit liv? Så kan vi bare sætte den tilbage igen. Du skal ikke skændes. Hvor har du sagt det til Louis? Jeg har ikke sagt noget. Har du ikke sagt til ham?
Du har sagt til ham, at jeg har kædet dig ind, har du ikke? Nej, jeg kan spurgte mig selv. Se, du har selv sagt, stoler. Hvad mener Ja, hvad mener du, Vi der bor stoler? sammen, mand. Ja, vi gør, men så se, hvad du gør ved mit liv. Jeg kan da bare sætte det tilbage. Du har ikke spurgt mig, vel? Dit liv. Du har ikke spurgt mig, Hvad er dit liv? Du kan da flytte dig over på dit eget. Er jeg ikke dit liv? Jo, jeg er. Jeg passer sgu også på dig. Elsker, mand. Jeg skal have et barn med dig. Stop og siger, jeg skal liv. Vi skal have et barn, mand. Ja, jeg skal have et barn med sådan. Hvad sagde jeg? Ved du godt, det er hele? Står du det? Jeg har aldrig blevet spurgt! For jeg vil ikke have et barn med en mor, der vil have det! Kommer du ikke og henter mig? Hej mor. Jeg har sagt, du skal ringe. Okay. 결국 사고를 쳐버린 레오의 소식을 듣게 되고 루이스는 자신의 패거리들과 함께 레오를 찾아 나섭니다. Der er han sgu. Hvad har du tænkt dig? Skal vi køre ham ned, eller hvad? Nå, så lidt slipper han sgu ikke. Han skal med ud på værket. Så må jeg jo hakke ham ned. Du vil gerne lide snothoved. Kan du ikke godt hjælpe det? Hvad bliver der en mand? Jeg er nu! Det skriger herfra til evigheden, der er ingen, der hører ham. Er du virkelig nakker? Ja? Godt. Kom med mig. Suser vi over og henter en, jeg kender. Louis? Det var et uheld. Helvede, mand. Det var et uheld, mand! Det er så min kammerat. Han går altid meget lidt penge. Hvis du giver ham 1000, så kan du sgu få et hiv. 루이스는 가장 최악의 방법으로 복수를 실행하기로 하죠. Nakker om 7. Er du dum? Hvad sker der? 그들이 데려온 남자는 HIV 감염자였습니다. Nej! Nej! Kitjo, abernes planet, hvad er din yndlings? Nu 1, flot slutning. Fredag den 13. 3. Det er da absolut dårligste træ, der er lavet noget som helst. Det er da etteren, der er suverænt. For først, den er bedst filmet, og så den med bunken til sidst. Det er da hvorfor snakker du altid om film? Det er andre ting i det end et film her. Ja. Det lyder fuldstændig som min mor nu. Strand. Hvorfor er jeg ikke interesseret i det? Er det så? Nej, det er okay. Jeg synes bare, det bliver sådan lidt... Det er okay. Du er ikke så? Nej. Jeg vil gerne tale med Louise. Hallo? Jeg vil bare lige sige, at jeg elsker dig. Jeg har tabt barnet. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig.
레오는 자신의 손을 쏴서 피를 낸 뒤 루이스에게 그대로 돌려줍니다. Hallo? Skal vi ind? Det gider jeg ikke. Hvorfor? Jeg har bare ikke lyst. Vi skal sige farvel ved graven, hvad? Ja, det er okay. Jeg gider ikke. Jeg går bare hjem. 레니는 레오의 죽음도 마주하지 못하죠. Jeg tror, jeg fik hemorrhoider. Hvordan får man det? Det ved jeg ikke. Dårlig mad. Hvad skal vi se på torsdag? Mad Max eller If? Mad Max. Skal vi se If? Og Lindsay Anderson. Okay. 시간이 흐른 뒤 레니는 레오의 무덤 앞에서 애도를 표하고 용기를 내서 다시 레아를 찾아갑니다. Hej. Hej. Du må måske ikke komme der. Det er okay. Fik du set en film så? Nej, jeg gad ligesom ikke. Men så er det stadig sjovt at være her? Nej, det er stadig lige kedeligt. Skal lave noget i aften? Nej, Skal vi se en film? det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om du kommer. Jo, jeg venter bare her. Men jeg er først fri om 2 timer. Jamen, det er okay. Jeg kan bare vente her. Okay. 그는 현실로 나아가기 위한 작은 용기를 냈고 Er det for nogle blå nogen, jeg har fået der? Det er sådan noget dansk vand med smag i. Vil du smage? Ja. Right? 아마도 두 사람의 이야기는 이제부터 시작되겠죠. Er der glas, eller er det okay? Nej, nej. 부샤와 드라이브로 유명한 감독 니콜라스 윈딩 레폰의 초기작 블리더는 코펜하겐 주변부에 정체되고 미성숙한 이들의 이야기를 담고 있습니다. 특별한 미래가 없어 보이는 동네, 그곳에서 현실을 감당하지 못한 채 폭력과 고립 속으로 흘러가는 사람들. 대단한 메시지나 엄청난 몰입감을 가진 영화는 아니었지만 특유의 눅눅하고 위태로운 분위기와 매즈 미켈슨의 풋풋한 모습을 볼 수 있다는 것만으로도 충분히 매력적인 영화가 아니었나 싶습니다. 영화 블리더였습니다.